Ja, hvordan spreder vi så budskabet om den rådne banan? I kender jo givetvis diskussionen eller debatten, som har været om udkantsdanmark. Eller rettere, I kender den nok ikke, fordi den er svær at følge med i, fordi det tit er sådan noget med nogle spredte budskaber, hist og pist, og hvad skal man egentlig tage fat i? Danmarks Radio forsøger så for eksempel at beskrive emnet ved det her kort, som handler om, hvor vi vil bo i fremtiden, og det er jo utroværdigt, fordi de påstår, at der ikke er nogen, der vil bo i Nordsjælland. Den holder ikke. Det er noget andet. Så hvad det egentlig er, det går ud på, det ved jeg ikke. TV2 forsøger så også med et eller andet her, noget blanding af erhverv og uddannelse og lidt penge og sådan, men jeg kan ikke forstå, hvad det der går ud på. Vi lader den lige stå et øjeblik, så I kan prøve at se, om I kan få noget ud af det der. I forhold til udkantsdanmark. Nej vel. Noget mere om uddannelse. Men det værste er, at det her det bliver så kedeligt, så I begynder allerede at spekulere over, hvad er det egentlig for en kedelig klaphat, der står heroppe og begynder at vise kedelige kort. Så derfor så skifter vi lige fokus og påstår noget helt andet, at det nemlig er sex, magt og penge, der styrer samfundet. Hele svineriet. Og det her, det er et kort over Danmark, hvem der er på den grønne gren, og hvem der er på røven. For nu at sige det lige ud. Det grønne, det er dem, der har det godt, og dem, der er rødt, det går ikke så godt der. Vi lader den lige stå et øjeblik, så I kan sidde og kigge på det. Det spændende her er, at det er svært at lade være med at begynde at kigge og studere og spørge og undre sig og reflektere og sammenligne. Og hvis vi så knalder et tema ind over, som for eksempel hvor ministeren bor, så begynder det at blive rigtig spændende. Og nu vil jeg godt ved med, at der er forskellige af jer, som begynder at jeg vil godt lige kommentere det der og spørge, hvad mener du egentlig? Jeg mener ikke noget. Jeg vil bare gerne starte en debat om for eksempel udkantsdanmark og ja, er der en sammenhæng mellem udkantsdanmark og regeringens sammensætning? Jeg ved det ikke. Jeg spørger bare. Og på den her måde, så tror jeg, at vi nok kommer til noget mere interessant, noget mere pirrende, end hvis vi for eksempel bruger, og som over til højre, almindelige gammeldags traditionelle kort. Det rykker ikke på samme måde, som hvis man bruger et baggrundskort her med de rige og de fattige. Vi holder lige fast i øjeblikket i de traditionelle kort, Google Earth til venstre, som I kender, og et almindeligt kort til højre. Og så skal vi snakke, eller jeg skal snakke om infrastruktur, store linjer i infrastrukturen om 50 år, 2060. Og der kan man tegne et tema ud over de der to, hvordan man nu synes, at det skal se ud. Man kan forestille sig en stor politisk diskussion om det her. Og det er der. Det ser da meget pænt ud, men jeg kan mærke, at stemningen falder ad igen, ikke? Og vi bliver sådan lidt kedelige, og hvad sådan skal være? Jamen, det ser da pænt ud. Hurra for det, ikke? Men kan man danne sig en mening om noget om det der med infrastruktur? Nej. Hvis vi så prøver lige at tegne det samme tema ovenpå det her med dem på den grønne gren og dem på røven, så begynder det straks at blive meget mere pirrende. Det er svært at lade være med at begynde at danne sig en mening om, jamen, er der en sammenhæng mellem rigdomsfordeling og infrastruktur? Min påstand er jo, at det er sex, magt og penge, der styrer hele svineriet. Og det er meget nemt her at se, jamen, hvad skal jeg nu mene om det der? Jo, man kan fx mene, at det er det der, vi har råd til. Det ligger der lige for. Eller hvad? Og derfra er der vist nok egentlig ikke så langt til at mene, at det er det der, vi har behøver. Det interessante er, det er svært på det her sted at lade være med at danne sig en mening om det, og enten føle sig provokeret, eller det må jeg lige undersøge mere det der, eller på en eller anden måde danne sig en mening om det i forhold til de tre første kort, jeg viste fra Danmarks Radio, TV2 og Arbejdsvæsenets Erhvervsråd. Men på den her måde, så har jeg fået vist, hvor den rådne banan befinder sig. Muligvis ikke så overraskende, men ikke desto mindre, så det er veldokumenteret, og frem for alt på en måde, sådan så det er til at komme til at diskutere det. Udkantsdanmark, kernedanmark, så kan man jo mene, at vi mangler noget om mellemvaredanmark, men det er en helt anden diskussion. Men i hvert fald, der er et budskab i lækre og provokerende kort. Det giver et diskussionsgrundlag, som er svært at finde andre steder. Tak for opmærksomheden.